Hej alle sammen, velkommen til vores første YouTube-video på denne kanal. I dag tager vi på strøget og får rundt og møder nogle fans, hvis vi er heldige. Så kom med. Så har vi ramt strøget, og vi står lige nu foran et pølsevogn. Jeg ved ikke helt hvorfor, men det er lige ved siden af strøget, så lad os lige komme ind. Gutter, jeg har planen for i dag. Gutter! Vil I gerne normalt? Vil I gerne normalt? Men det er den, der var normalt. Nå, der er måske penge. Ja, du er broke. Du er broke. Jeg er også broke. Og gutter bare så ved mig. Han er i minus. Han har ikke noget arbejde. Han er unemployed. Han har ikke kreditkort. Okay gutter, vi har ramt JD, og vi skal kigge på sko. Jeg har faktisk tænkt mig at købe de her 1000 kroner. Det er faktisk fucking billigt. Men jeg vil gerne have de her sko. Jeg vil gerne have det, fordi de er fucking fede, ikke? Og det er 1550. Jeg synes personligt, jeg burde købe den her, fordi de er penge. Ja, det. Gutter, kom lad os bare købe. Faktisk skal ikke kigge på ægling. Men vi er ikke så meget på. Nu har vi nogle ramt normalt, og vi skal købe drik. Skal vi købe drik? Jo, vi køber drik. Træk lige de mønter frem først. Vi går 20 kilo. Penge. Jeg føler personligt, at jeg har penge, jeg er minus. Er der nogen, der har penge? Kig på mig. Hvorfor har han skiftet? Kig på mig, hvor spørger du mig? Det er mig, der laver. Oh shit, Caesar spray. Bare ren Caesar spray. Der er ikke den der vanilje duft eller sådan noget. Nej, det var ikke. Der er ren Caesar spray. Men til 37. Du går på McDonald's. Jeg har 1000 points. 1000 points. Jeg skal have point. Nej, bror man, du kan bare tage din røv med den her. Nej, jeg har ikke set der. Hvis jeg får nogle lyserøde, så skal jeg sygt ramme. Okay, wait. Time up, parties. Okay. Vi tager den ikke om, den der. Det tager vi. Vi bruger den der klip. Det bruger vi. Jeg har ikke set, hvor man sådan får en farve, ikke? Enten grøn eller lyserød. Var det ikke det, du sagde? Nej, okay, jeg gider ikke mere. Vi kører family friendly fra nu af. Sam. Hvordan vil du betale? Hvad vil du betale for mig? Det er bare... betale for mig. Jeg vil så ikke... Jeg har... Hvor mange... Er det Jungsson nu, eller hvad? Er der nogen, der har penge for jer? Er der nogen, der har penge for jer? Det er kun dig, der har kontanter. Gud, er der nogen, der har kontant? Det er kun dig, der har kontanter her. Jeg skal bare stå her, jeg skal gå videre med. Gå videre med jer. Ja, så. Find noget tøj. Ej, de mener ikke købe noget tøj. Hvad er det der, jeg ser på? Vis mig din der bubus. Mike. Tag Det var så simpelt. den er nice. Den er faktisk nice. Lad mig lige prøve, jeg skal lige... Den er god der. Bare fordi... Altså, jeg vil sige, det er en god efterårsjakke. Altså, kom her. Nå, fucking cozy den her. Jeg føler mig også cozy. Den er faktisk virkelig stil. Den her. 0,7 lapper på den her. Du skal sige, hvordan der jakke lige der? Men altså, jeg kan godt forstå hvorfor. Det der. Der er fucking fed. Men vi må også strikke en for mig, mand. Maybe in another life, gutter. Maybe in another life. Ja, gutter. Jeg skal faktisk lige minde om... Det er halvdelen af min løn, det her. På jakke. Er du sindssygt? Og gutter, jeg har faktisk glemt at sige, at I skal huske at smash like-button. Og husk at subscribe til dig. Det er helt vildt. Mike, tager det lige sammen. Mike, jeg prøver det. Det er helt vildt. Husk at subscribe og like den her video. Vi vil gerne tjene penge. Det er vores første YouTube-kanal, så bare lige husk at subscribe og like den her video. Og kommenter hvad vi skal næste gang. Fordi vi har sådan ingen idéer. Shit, skal vi prøve den der? Skal vi prøve den der jakke? Giver på long sleeves. Til Rafael. Er der ikke måske dobbelt-A for hovedet? Dobbelt-A, siger han. Ja, han skal have dobbelt-A. Undskyld. Står I kø?
Nå, okay, godt nok. Ser tof ud? Nej. Ja, det ser tof ud. Så I kan se her en vild Mike, der går efter små piger lige nu. Og vi snakker om mindreårige, vi snakker om 11 år. Det er et tegn på, at Mike er pædofil. Okay, gutter, så vi kan se, vi er sammen med nogle finurlige mennesker her. Det er mig. Ja. Og mig. Hvad er jeres ærlige mening om ham der Charlie Kirk, der døde? Han, ja. You Okay. Det var fordi, han var sådan rigtig dårlig, og sådan, han var faktisk også racistisk. Og alt det der. Men han fortjente stadigvæk ikke at dø. Ja, præcis. Ja, jeg kan ikke lide, hvad jeg kender ham ikke, men det var selv for hans familie. Ja, lad os bare gå videre til et andet spørgsmål. Gutter, kiss og slap ham her. Slap! Så slap. Er det min mening på? Jeg vil sige, nej, vi ændrer lige. Kiss eller dab, gutter. Kiss og dab. Jeg er meget personlig, jeg siger dab. Jeg dabber. Okay. Ja, lad os gå videre. Lad os gå videre. Tak for det. Tak for det. For at være ærlig, det er et godt take i forhold til et skoleprojekt, som jeg sagde. Han gør det underligt, ham der, mand. Han gør det underligt. Nej, fordi han står først og snakker om Charlie Kirk, som er et godt emne at snakke om. Hvad nu? Nej. Rafael, skal du tage den tilbage eller sådan noget? Okay. Jeg ved ikke, den er sejt. Er det? Giv mig det. Det var mere ham på grund af, at han var mere søstig. Det var lidt nonchalant. Skal jeg også filme dig, Lukas? Jeg vil gerne væk. Lukas. Jeg vil gerne væk. Du sagde, han hed Lukas. Når Raf får sin kasket, så løber vi. Vi løber. Planen er ikke. Bare får sin kasket. Løber vi. Fuck er det ikke free man? Hey, Shababs! Det er bare ikke en free man. Simpelthen. Blonde! De er begge to blonde. Jeg kan ikke bare få vores fucking kasket. Du er faktisk ret lave. Vent lige. Hvad snakker du? Vent, jeg er nærmest samme højde som ham. Ja, kom nu. Ja, de er ret lave. Han er... Han er 10 cm højere end mig. Det er ingenting. Det er ikke 10 centimeter. din mor. Er jeg ikke højere end ham der? Det er slem. Højdeforskel. Hvor er du? Hvor høj er du? 71. Nej, det er du ikke. Jeg er 1,64. Jeg er 61. Jeg er 1,64. Jeg er 71. Jeg er 1,65.